Med Avakians grafiske varedisponering kan man se en vares lagerprofil, så normalt vil man fra et varekort via knappen grafisk varedisponering kunne se, hvordan en vare den udvikler sig med hensyn til forecast eller uden forecast, så man får en eller anden profil her. Som planlægger derimod, der er det mere interessant at se samme profil over fra planlægningskladen. Det vil sige, hvis jeg står på en planlægningsklade linje her, og ønsker at se den grafiske profil, så får jeg pludselig en farve mere på, og dem skal jeg lige forklare her. Hvis vi starter med at fjerne de to af farverne, så vil vi kun se den røde. Den røde farve, det er vores kendte ordrebeholdning. Det vil sige, det er salgsordre, købsordre, produktionsordre og overflytningsordre. Så det er altså alt det, der ligger i bogen. Herud kan jeg se min primulære beholdning, så jeg kan se, at jeg har 2475 på lager. Og så kan jeg se, hvordan lageret ellers udvikler sig med alle de ordre, som jeg har liggende. Og forventelig noget kan jeg se, hvad antallet for ordrene er, hvad det er for en type ordre. Men jeg ønsker også at se, hvordan lagerprofilen er, hvis jeg ser på forecast. Fordi hvis jeg ser på min forecast restposter, som jo indgår i planlægningskørselen som en almindelig behov, men så kan jeg se, hvordan lagerprofilen ser ud, altså hvis jeg sælger det, jeg har i forecast. Det er jo mere end det, jeg har i ordrebogen i dag, og jeg kan se her, at min lagerbeholdning den går i 0. Så det sidste, jeg er interesseret i at se, det er, når nu jeg har nogle linjer, jeg prøver at lukke igen her, jeg har allerede nogle linjer i kladen, for jeg har kørt planlægningen, jamen hvordan ser min profil så ud, hvis jeg nu accepterer de aktionsmeddelelser, som den foreslår her. Så jeg går altså ind i min grafiske disponering, ligesom før, og jeg kan se på den grønne profil her, hvordan mit lager vil se ud, hvis jeg accepterer de aktionsmeddelelser. Hvis jeg zoomer ind på grafen her og holder musen over mine grønne noder, så kan jeg altså se, at der er en ny planlægningslinje her på 1085, hvilket vil give mig en lagerbeholdning på 40 efterfølgende. Og herop der skal jeg rette et antal, så der vil den blive lavere end den var før. Jeg skal rette det ned til 1900. Og på den måde der kan jeg se, hvordan min profil den vil udvikle sig, hvis jeg gør det, som planlægningsklæden den foreslår. Så altså den grønne profil er inklusiv både det, jeg har i ordrebogen, den røde profil, og det, jeg har i forecast, altså det blå. Så den tager hensyn til mit produktionsforecast. Hvis jeg gerne vil se min lagerprofil uden forecast, det vil sige, hvordan udvikler det sig nu, hvis jeg siger ja til det, den foreslår her, men jeg ikke sælger det, jeg har i forecast, så kunne jeg bare kalde den igen og sørge for i indstilling at fjerne produktionsforecastet. Sådan, og så kan jeg se min lagerprofil, den grønne profil, hvordan den vil se ud. Altså, at jeg slutter med en lagerbeholdning på 4560, hvis jeg ikke sælger det, jeg har i forecasten.